så er vi kommet ind i bryggerset. Og hvad er det første, du tænker, når du ser bryggerset? Jeg tænker, at der er utrolig meget legetøj til dyr. Ja, det er også rigtigt. Mm. Og hvad siger det om den person, vi er på besøg hos? Det siger mig, at det er en person, der godt kan lide dyr, og måske endda selv har et dyr. Det er også fuldstændig rigtigt. Men hvilket dyr tror du, aftens hovedperson har? Altså, det her pivedyr, det er jo faktisk både noget, som hunde og katte kan lege med. Ja. Men når jeg så kigger ned på gulvet, så kan jeg se, at der ligger en masse afgnavede kødben. Og det får mig til at tro, at det nok må være en hund. Det er også rigtigt. Hvilken slags hund tror du, det kunne være, hvis du skulle give et bud på det? Altså, den der store hundekurv, der står her midt i rummet, den får mig til at tro, at det ikke er en helt lille hund. Altså en stor hund. Ja, det er i hvert fald, ja. en større hund, og jeg tror faktisk, at det er en golden retriever. Hvorfor siger du golden retriever? Nej, men det er simpelthen fordi, når jeg kigger hen over hundekurven, så kan jeg se, at der hænger et foto af sådan en gul hund med noget langt hår, og det kunne godt være ejerens hund. Det er ejerens hund. Det er fuldstændig rigtigt. Så jeg tror ikke, vi kan trække den længere. Vi skal have afsløret, hvem er aftens hovedperson, og ind ad døren kommer... Mine damer og herrer,